Hej alle sammen og velkommen tilbage til min kanal. I dag er det blevet tid til en favoritvideo, og det er mine maj-favoritter. Jeg forstår ikke rigtig, hvorfor alle folk skal tænke over, hvilken måned vi er i. Det er vel meget logisk, men jeg tænker i hvert fald ikke over det. Jeg har det meget sådan, det kommer bare direkte. Det bliver en rigtig kort favoritter. Jeg har nemlig ikke særlig mange. Jeg tror, jeg har 7 favoritter i den her måned. Det har nemlig ikke været en særlig sådan inspirerende måned for mig, hvor jeg har prøvet nye ting af. Men det ved jeg, at i juni det bliver. Som altid, så vil min sange, jeg har lyttet til den her måned, altså min playliste, måneden være linket ned i beskrivelsesboksen, så der kan jeg altid gå ned og tjekke ud, hvad det er, jeg lytter til. Men jeg synes bare, vi skal til at komme i gang. Den første favorit, jeg har haft, det er min Makeup Forever HD Powder. Jeg har som sagt fået den anbefalet af Cissi Mathiesen, og jeg er så glad for den. Jeg havde den også med i mit haul, som faktisk næsten lige er kommet op. Og der har jeg snakket lidt om den. Jeg synes, den ligger super godt på huden. Og i forhold til kiloprisen, der er det den her, der kan betale sig at købe i forhold til den store. Jeg synes ikke, den giver et pudderfinish. Jeg synes, den giver en meget, meget flot aske på et hud, som jeg selv kalder det. Så super, super lækker produkt, der er rigtig godt til at sætte under øjnene og sætte i te, så hun holder en mat hele dagen og får ikke din concealer til at crease. Det næste produkt, jeg har, det er faktisk lidt en combo. Det er min combo af min Elf Matte Lip Color og min W7 Lip Twister. De her to sammen giver bare den flotteste farve. Det er sådan en Your Lips But Better combo, hvor du har den her, som er i farven pink, altså Lip Twisteren. Den koster 15 kroner, og den matte læbestift her, den koster 39. Jeg kan lige swatche dem her. Vi har Lip Coloren her, og vi har Twisteren her. De to oven på hinanden. Perfekt. Jeg kan simpelthen ikke få nok af den her læbekombo. Jeg har rocket den hele måneden, og alle har spurgt, hvad jeg har på, og når de hører, hvor billigt det egentlig er, så er man bare good to go. Så de to ting, super, super lækre farve. Den næste favorit, jeg har haft, er selvfølgelig min selfie-palette. Og i selfie-paletten er det farven Sunrise, jeg har været rigtig, rigtig glad for. Jeg er bange for, at jeg snart rammer bunden på den, fordi at jeg har altså misbrugt den. Den er i hvert fald meget dybt hul i den i forhold til de andre farver. Jeg bruger den, efter jeg har brugt min HD-puder til at sætte under øjnene, så putter jeg den her på. Den går ind og giver sådan et lidt sheen, da der den har sådan et skær i sig. Den er ikke decideret gul, det er mere sådan et gul skær. Lidt highlighter-agtig, hvis man kan sige det på den måde. Så den har jeg været rigtig, rigtig glad for at sætte oven på mit HD-puder. Udover det har jeg været rigtig, rigtig glad for min Little Black Book of Bronzers fra Too Faced. Jeg har stort set fået prøvet alle farverne i den nu, og må sige, at jeg synes, de alle sammen fungerer rigtig, rigtig godt på huden, når man har lidt til alle forskellige looks, og det er bare lige mig. Jeg er specielt glad for Milk Chocolate og for Sun Bunny. Det er de to, jeg har haft på mest i den her måned. Men super, super lækker palette, alt i alt. Helt klart noget, jeg vil anbefale. Jeg ved ikke, om den er limited edition, eller om den kommer til at være et fast sortiment, nu hvor den er blevet reformeret i lille version. Jeg har to produkter tilbage, og jeg ved godt, jeg gør det her lidt hurtigt, men jeg havde lange favoritvideoer. Den næste favorit, jeg har haft, er faktisk det sidste beautyprodukt, og det er min Tapered Face F25 fra Sigma. Jeg er blevet rigtig, rigtig vild med at lidt bronzer med den her. Og grunden til, at jeg egentlig prøvede den her af, var fordi, at Amanda Ensing, tror jeg, hun hedder. Jeg er ikke sikker, jeg vil linke til hendes kanal nede i beskrivelsesboksen. Brugte selv den her til at bronzer med. Og det var egentlig fordi, at min skrå konturbørste, den var gået stykker. Jeg har selvfølgelig fået den lige med, men så prøvede jeg at bruge den her, og jeg synes, den er så fantastisk. Den gør egentlig helt arbejdet for dig, hvis du bare lægger din bronzer på den yderste spids. Og så derefter har du de korte hår i siderne, så når du begynder at blende ud, så gør den helt arbejdet for dig, så du skal ikke stå i flere minutter, indtil din hånd falder af at blende, men den her gør hele arbejdet for dig. Den sidste ting, jeg tager, det er egentlig noget, man kan drikke. Det er Arizona's Green Tea med honning. Jeg er normalt ikke den største iste-drikker, men efter jeg fik tjekket ud, at de her fandtes, så er jeg blevet afhængig. Jeg har kendt til dem, eller jeg har drukket dem i snart lidt over et år, halvandet års tid, men havde egentlig ikke lige tænkt på, at jeg ville putte dem i en favoritter, men nu tænkte jeg, at jeg ville give den et shout-out, fordi jeg synes, at den er fantastisk. Den smager ikke sådan så
syntetisk. Den smager af grønt te, hvor du selv putter honning i, og så bliver jeg lavet stået og trukket godt, og så ja, dejligt frisk, og den er bedst kold. Man kan også få den med noget blåbær, og man kan få den med noget granatæble. Granatæblen har jeg ikke smagt endnu, men den med blåbær er også rigtig, rigtig god. Men den grønne, helt klart min favorit. Og man kan faktisk få dem til 12 kroner i normal vejr, og til 12 kroner i sådan en grene. Og hvis du køber dem i de normale supermarkeder, så er de altså lidt overpriced. Men 12 kroner i normal. Shoutout til dem i hvert fald. Jeg har ikke flere favoritter i den her måned. Som sagt, husk at tjekke min musik ud, der ligger nede i beskrivelsesboksen. Og så har jeg gerne at sige, at vi ses i min næste video. Hej hej!